Niklas, vi har gang i, at vi lige opsummerer den viden, som vi har fundet her i jorden. Ja. Jord og kamera. Jord og kamera. 3, 2, 1, go. Yes. Ja. Har du trykket? Der er gang i den. Ja, vi har den 3. april, og vi prøver lige at opsummere, hvad vi har på tavlen her. Af forskellige viden. Vi har en celle her. Det er cellemembranen. Og denne cellemembran, den bliver penetreret af et DAF2 receptor. Der står DAF2 både heroppe og hernede, fordi at DAF2 er, udover at være en receptor, også et gen. Det skal man ikke lade sig forvirre af, fordi alt det, der er i kroppen, basically bliver kodet i generne. Så alt der er i kroppen har også et gen et eller andet sted. Det her DAF2, den her DAF2-receptor, den modtager forskellige signalstoffer. Den modtager insulin og insulin-lignende hormoner, som for eksempel IGF-1 og insulin 7. Yes. Når først det her DAF2-hormon lidt forvirret. Når først det her bliver aktiveret, så aktiveres der en proces, der hedder fosforylation, noget af den stil, som så går igennem de her 3 forskellige trin, og vi er ikke helt sikre på, hvilken vej det fungerer, om meget fosfor det aktiverer FOXO3, eller om lidt fosfor det aktiverer FOXO3. Men i hvert fald så sker der noget her, trylle. Når der så er mindre gang i DAF2, så sætter det FOXO3 i gang. FOXO3 er et transkriptionsfaktor, der kan sørge for opregulering eller nedregulering af forskellige gener. Når FOXO3 den mærker, at der er stress i omgivelserne, der ikke er nok føde, så der ikke bliver produceret nok insulin, så sætter den forskellige ting i gang, der renser DNA'et eller renser cellen for skader. Den laver forskellige ting. Og der er forskellige strategier til at sørge for, at DAF2-receptoren ikke giver så mange signaler. Og der er for eksempel den, der hedder helt simpel kalorierestriktion, at man giver individer eller mus en restrikteret kost, som så sørger for færre hormoner. Derudover så er der nogle folk, der har en beskadiget DAF2-receptor, som så også hindrer signalstofferne og aktiverer FOXO. Det, der er helt nyt, som vi lige har fundet ud af i dag, det er, at der findes et peptid, en samling af aminosyre, der hedder Kloto, KLOTHO. Den fungerer på den måde, at den sætter sig, det er i hvert fald vores forståelse af det indtil videre, den sætter sig i selve DAF2-receptoren, sørger for at lave en prop her, som gør, at det bliver meget svært for hormonerne at trænge igennem. Vi er ikke helt sikre på, om den fuldstændig lukker for tilførslen, eller om den bare begrænser den, så der kommer en begrænset mængde hormoner igennem. Men i bund og grund, så når FOXO3 aktiveres, så får man et længere liv på grund af, at FOXO3 sørger for at udbedre skader. Yes.